Ja, vi laver lige et indgreb i dag op i Utilias have, og som du kan se, skinner solen, og derfor så er det om at komme afsted så hurtigt som muligt, inden solen forsvinder. Så jeg skynder mig lige at tage noget tøj på og ud af døren. Yes, så har vi alting klar her, nede i den her ladcykel, hvor vi har vores forstærker, computerting, vi har et stativ til det her, den her videokamera, og så har vi en paraply, hvis det skulle regne. Så er det bare om at komme afsted. Så er vi fremme i Utilias have, og nu skal vi i gang med at lege. Thank you.
Thank you.